denne videosekvens, som vi viser i dag, vil vi prøve at arbejde lidt med, hvordan private skal foretage en analyse af realkreditlån. Hvilke lån skal man ligge i? I skal lige være opmærksom på, at det gælder ikke for landbrug. I sidste uge der viste vi en sekvens med, hvordan landbruget skulle agere. Det er ikke helt det samme. Men det der, når man arbejder med renter, så er jeg nødt til lige at vise nogle. Det kan godt være, at den her video var en lille smule længere tid end normalt, fordi det er ikke så nemt bare lige at vise det. Men det, som er vigtigt, det er at sige, jamen, hvilke låntyper er der på markedet. Og for private kan det være efterhånden meget kompliceret at finde ud af, hvilke lån man egentlig skal have. Men det gælder sådan set, der er to muligheder, som vi ser det. Den ene, det er, at man vælger et kortlån, og der kan man jo vælge forskellige typer. Og vores anbefaling er, at det er uden afdrag. Og når I tager konklusionen til at begynde med, så hænger det sammen med, at videoen formentlig vil være lidt lang tid. Det andet, det er, at man tager 30-årige lån. Så man har kun, i bund og grund skal man kun vælge to låntyper. Enten vælger man kort, eller så vælger man lang. Der er nogen, der engang imellem tager 2, 3 eller 5-årige lån. Og hvis man kigger på rentekurven, så kan man se, at fordi trenden er ned i renterne, så har det aldrig kunnet betale sig. Så derfor selv i en vendingsfase, hvor renterne vil begynde at stige, så skal man tage et 30-årigt lån. Så derfor er der faktisk kun to typer af lån, som man kan bruge. Det er enten det 30-årige eller det korte lån heroppe. Hvis vi nu prøver at kigge på renteudviklingen, og jeg er nødt til lige, og vi er nødt til at få det hele med, sådan at vi ligesom forstår tingene. Det generelle billede er, her kan I se, her jeg taget renterne, det 30-årige amerikanske renter tilbage til 1920 til i dag. Og det kan godt virke en lille smule teknisk vanskeligt, men generelt set kan I se, at her har vi en nedtrend i renterne tilbage til 1920'erne, og lige efter 2. verdenskrig, så begynder renterne at stige. Og her har vi en optrend, og den er defineret som 125 måneders glidende gennemsnit. Og her kan vi se, at her har vi en nedtrend. Så det er vigtigt at forstå markederne generelt. Altså her har vi en nedtrend, og her har vi en optrend, og her har vi en nedtrend. Så det vil sige, at så lang tid trenden er ned, så ligger man i den låntype, man nu gerne vil have. Og da vi anbefaler kort lån, så er det en god idé at se på trenden. Det næste billede, som jeg viser, det er hernede har vi et billede af adfærden, og det her kan også godt være lidt kompliceret, men bare for at illustrere det, jeg siger til jer selv, jamen så lang tid, at den her den ligger 60-20, så er det en nedtrend, og hver eneste gang den kommer herop, så kan man forvente et rentefald, og nu ser vi, at den kommer op i nærheden af 60, så er det en indikation på, at vi formentlig står over for et nyt rentefald. Og I kan se alle de her korrektioner, der er i renterne. Det vil sige, at det, man kan spørge sig selv om, det er renterne historisk lave? Og når vi kigger på sådan et langt billede, jamen så kan vi sige, at en historisk lav rente, det vil være en 30-årig amerikansk rente i 1,9%, og den ligger sådan lige under 3 i øjeblikket. Det er derfor, det er vigtigt ligesom at sige, hvor er markederne på vej hen, og vi kan sige, at overordnet kan vi se, at trenden er ned. Det er klart, at der er mange, der har sagt, at renterne er historisk lave, men det kan man ikke vide noget om, hvornår er renterne er historisk lave. Det er bare fordi, at man har set, at renterne har været højere. Men her kan man så sige, at renterne er historisk høje, men de kan blive endnu højere. Så derfor er det en lidt vanskelig situation at bruge begrebet på den måde. Den ene enkelte ting, som man lige skal lægge mærke til, det er, at i 1932, der satte man renterne op lige midt i krisen. Og det fører selvfølgelig til et markant rentefald. Det var en fejl, som Nationalbanken i USA foretog. Hvis vi prøver at kigge på boligmarkedet, fordi det er faktisk boligmarkedet, som egentlig styrer renterne. Og den her kurve, som jeg har vist her, der er faktisk to kurve i den. Den røde vil ikke sige så meget om. Men den blå kurve her illustrerer, hvor mange boliger, der er for meget i Danmark totalt set. Den måde, man gør det på, det er, at man tager BBR-registret og sammenkører det med CPR-numrene. Det vil sige, at hvis der ikke er noget CPR-nummer knyttet til en bolig, så er den principielt tom.
Så det, jeg har registreret her, det er alle de tomme boliger. Men hvis man ser hernede, så kan man se herude, at der er faktisk 100.000. 107, det betyder 107.000, og 100 betyder 100.000. Det vil sige, at der er faktisk altid 100.000 tomme boliger i bundfaserne. Og det er der bare ikke. Det er simpelthen fordi, når man flytter fra en bolig til den næste, så vil den være uden CPR-nummer nogle måneder. Men generelt set kan vi illustrere boligboblen her. Altså på det tidspunkt her, da den toppede ud, jamen der var der faktisk 90.000 for mange boliger. Men nu kan vi se, at det begynder at aftage, afhængig af, hvor mange vi bygger og hvordan befolkningstilvæksten er. Men generelt set er det min opfattelse, at boligmarkedet spiller en afgørende rolle for væksten. Og det tror jeg nok, jeg kan illustrere i den næste kurve her. Så hvis vi prøver at kigge på BNP, som er den blå, i årets priser, og hvis jeg så for eksempel siger, nu lægger jeg ny beskæftigelse i nybyggeriet over den kurve cyklisk, og så kan vi se, at de følges ad. Det indikerer faktisk, at byggeriet spiller en rolle for væksten, og det er sådan set det, jeg gerne vil dokumentere her. Og vækst og rente hænger selvfølgelig sammen. Hvis man har høj vækst, så vil man også få høje renter, og når man har lav vækst, så vil man få lave renter. Det vil sige, at høj vækst illustrerer jo, at der er stor efterspørgsel efter varer og tjenesteydelser, og det giver højere inflation. Hvis vi nu kigger lidt på USA, og så ser på, hvad er egentlig konsekvenserne på lang sigt af de her bolig- og kreditbobler? Er det den første, vi har? Nej. Det er principielt den fjerde, men da vi ikke har data, så kan vi sige, at vi har data tilbage til 1868 til 1940 på et byggeindeks, som var en amerikansk boliganalytiker, som i hans bog, han hedder Clarence Long, han har beskrevet de her ting. Og der var også nogle data, og vi kan se her, at den værste udvikling af amerikansk økonomi var faktisk fra 1871 til 79. Det var en bolig- og en kreditboble. Her falder indekset, og I kan se her tilbage til 1800-tallet. I 1871, der falder det fra omkring 40 ned i 2,5. Det er en meget markant nedtur. I bund og grund kan man se de konjunkturændringer, der er, men det vil jeg ikke lige bruge tid på nu. Men her kan I se, her har vi også en bolig- og kreditboble, der egentlig topper ud i 1925, hvor byggeriet begynder at falde, og bunder ud i 1934. Så vi har egentlig sådan to kreditbobler, hvor vi har tallene for. Hvis vi så kigger på konsekvenserne for renteudviklingen, og det er jo det, der kunne være interessant, det er at sige, jamen hvis vi nu har dataen tilbage til den 10-årige amerikanske rente til 1800, og så kan vi egentlig se herhenne, at her har vi den der bolig- og kreditboble fra 1870'erne, den ligger her, men det ejendommelige er, at renterne topper faktisk ud før, og så begynder renterne at falde, og de ligger fladt i rigtig mange år. Her har vi 1920, det er også en top i renten, og rentefaldet begynder for alvor at tage fat herhenne, og så ligger de fladt i mange år. Så det vil sige, at der er en vis cyklus i det her, og herhenne ved vi, at det er en spekulationsboble, vi kan ikke se, jeg har ingen tal på selve byggeindekset. Men hver eneste gang, vi har sådan en bolig- og kreditboble, så får vi langvarige rentefald. Og så kan man selvfølgelig begynde at gætte på, hvornår tror vi på, at renterne skal begynde at stige. Mit gæt det er, at det først finder sted om 10 år. Så det vil sige, at mit gæt er, at 2027, men uanset det gæt, skal man selvfølgelig følge med i tallene. Der er sådan en vis cyklus i det her billede, og det er simpelthen vigtigt at være opmærksom på det. Det næste billede, jeg lige vil vise jer, det er, hvordan mange økonomer forecaster renterne. Og det, som som udgangspunkt kan sige, det er, at forvaltmarkederne, de er som regel forkerte på den. Så derfor bliver mange af de der forvaltmarkedsforecast eller forecast på renterne, de bliver forkerte. Det kan være en lille smule vanskeligt at forstå det her, men jeg skal nok prøve omhyggeligt at forklare det. Det vi har her, det er, den sorte linje her er en kontrakt, der hedder juni måned 2017. Og det er en 3-måneders rente. Det vil sige, at markederne har jo forecastet renterne over tid. Og her er det så snedigt indrettet herovre, at her har vi kurserne på den kontrakt. Og hvis man tager og siger 100 minus kursen, så får man den forventede rente, vel at mærke, i juni måned 2017. Herover har jeg rentesatserne på den røde kurve her, som er 3-måneders renterne. Det vil sige, de øjeblikkelige renter.
Og det vil sige, at det er det, man kan handle til i markedet. Og hernede har vi tilbage til 2012. Det vil sige, hvis jeg nu for eksempel siger, at jeg har i 2012, i februar måned 2012, der har min kurs, der siger 97,75. Det vil sige, at markedet forventer i juni måned 2017, at renterne vil ligge i 100 minus 97,75, det vil sige 2,25. Det vil sige, her i februar måned, der forventer rentemarkederne, at renten i 2017, juni måned 2017, vil ligge i 2,25. Det vil sige, det er markedets gæt. På det tidspunkt, da markedet gætter på det, der kan vi se, at der ligger renten her, der ligger den i 1%. Men I kan også se, at trenden den er ned i renterne. Så derfor er det gæt, det er jo forkert. Fordi når vi når hen til juni måned 2017, jamen så ligger renterne jo i principielt, kan I se hernede, at den herude kan I se, at det er minus renter. Og heroppe kan I se, at det siger ca. 0,20 i minus renter. Så derfor det, der er vigtigt her at sige, det er, at det gæt, som markedet har, det er næsten 90% sandsynlighed forkert. Så det skal vi være opmærksom på, at selvom nogle økonomer forecaster renterne på basis af de vædemålskontrakter, der ligger ude i fremtiden, det er jo en ren vædemål om, hvad der sker, at det er et dårligt vædemål at tage. Og det skal I være opmærksom på. Så mange af de renteforecaster, der forekommer, de er forkerte. Så kan man spørge, hvordan skal man så gøre det? Jo, for mig er det vigtigt, det er at sige, hvordan ser konjunkturerne ud, uden at jeg skal begynde at forklare den her forfra, jeg har vist det nogle gange. Så er det sådan set vigtigt at sige, at her, de ledende økonomiske indikatorer, de leder renterne. De leder også BNP, som er den midterste, som hedder coincident. Og lagging indicators er egentlig renteparametrene. Så det vil sige, at her kan vi se en vendingsfase. Det vil sige, at umiddelbart så forecaster vi på basis af det her, en forventning om faldende renter. Og i går, der kom der nye tal, som forstærker den her tendens. Det vil sige, at vi ligger lidt længere nede her, ligger lidt længere nede her, ligger lidt længere nede der. Men vi har ikke noget recessionssignal, så husk nu på det, at et recessionssignal kræver, at vi har en bevægelse ned under ligevækstlinjen her, det vil sige i fase 3. Så derfor det vigtige, det er, at når man arbejder med renter, at man så analyserer konjunkturerne. Det, jeg kalder business cycle. Hvis vi så gør det, vi siger, jamen, hvordan kan det nu passe? Jo, men hvis vi prøver at kigge på, hernede har vi lagging indicator cyklisk, her har vi den amerikanske nationalbanks rentesatser cyklisk. Og hvis vi prøver at kigge på det, og lader øjnene følge hernede, så kan I se, at det passer meget godt med, at når lagging indicator svækkes, jamen, så får vi også et rentefald. Og vi har i øjeblikket en svækkelse. Så det vil sige, at vi har ikke nogen, vi er stadigvæk i en optrend cyklisk her, men vi har nogle forventninger om, at den her fase vil føre til en svækkelse i den amerikanske nationalbanks rentesatser. Det vil de fleste jo sige, at det er formentlig forkert. Jo, men hvis vi tager det vedmål, og vi siger, jamen hvad tror vi på? Jamen så tror vi på, at vi får et rentefald. Og for normalt så er det sådan, at rentestigninger afslutter det økonomiske opsving. Det kan meget vel være, at vi får en eller to eller tre rentestigninger mere, men det vil afslutte det økonomiske opsving, og der skal I være opmærksom på, at det kunne få de lange renter til at falde, fordi markedet har nogle forventninger til, hvad der vil ske i fremtiden, og det er ret vigtigt at være opmærksom på det. Så de her blå eller de her røde felter her, de illustrerer rentefaldsperioder. Vi kunne også gøre det på en anden måde. Fordi hvis vi nu går til Danmark og ser på, hvordan ser renterne ud i Danmark, sådan generelt set, jamen så kan vi se, at det øverste kurve her, det er de lange renter, det er de 25-35 renter, og her det er de korte renter. Det vil sige, hvis man nu siger, hvor meget kan jeg spare ved at ligge i de korte renter, frem for at ligge i de lange renter, jamen så vil man kunne spare arealet imellem de her to. Det illustrerer meget godt, at dem, der har lavet renteswap, de har tabt arealet. Men, så det er sådan det vigtige at være opmærksom på det. Det her billede er lagging indicators, og modellen her, som jeg har vist her, det
Det er ikke en, jeg selv har fundet på. Det er en, der hedder Stewie, en cyklusforsker, der har fundet på. Men der er det vigtigt at sige, hvornår er der egentlig mulighed for at konvertere? Og der kan man se her tilbage til 90'erne. Men her har vi en periode, hvor lagging indicators begynder at stige. Det gør renterne også. Her har vi en periode, hvor lagging indicators cyklisk begynder at stige. Det gør renterne også. Og her har vi en periode herhenne på samme måde. Så det vil sige, at de eneste steder, hvor det kan betale sig at konvertere, det er altså i forbindelse med de her recessioner, som også kommer bagefter. Der får vi selvfølgelig et dybt rentefald. Men nu ligger vi over ligevægt, og vi ligger måske en lille smule lavere her. Det indikerer sådan set, at vi står over for en ny rentefaldsperiode. Hvornår den kommer, det er lidt svært at sige, men umiddelbart så er der ikke nogen større risiko for rentestigninger, som det ser ud lige nu. I hvert fald ikke i Europa. Så hvis vi prøver at kigge på byggetilladelserne, og det kan selvfølgelig godt være lige lidt mærkeligt, at man prøver at kigge på dem, men hvis vi prøver at kigge på den øverste kurve, så kan I se, at byggetilladelserne er en ledende økonomisk indikator, og der er tilvæksten gået fuldstændig i stå. Så derfor er jeg interesseret i at vide noget om, hvordan arbejder byggetilladelserne. Og her kan I se, her har vi faktisk en lille korrektion som i byggetilladelserne, som går under ligevægt. Det vil sige, at recessionen her var meget kort. Her er den lidt dybere, I kan se arealet under. Men hvis vi tager de danske byggetilladelser og de amerikanske byggetilladelser, så kan vi se, at de følges stort set ad. Så derfor er det vigtigt, det er at sige, jamen, hvordan udvikler de amerikanske byggetilladelser sig? Fordi byggeriet har jo en fin udvikling i forhold til bruttonationalproduktet. Så derfor kan vi også se her, at vi har en tilvækst, der også går i stå i byggetilladelserne i Danmark. Men det er ligesom om, at USA leder Danmark og leder Europa. Så hvis vi ud fra alle de her parametre prøver at kigge på, jamen, hvad er det, hvor at tage konklusionen en gang til? Det er, at vores anbefaling, det er, at man ligger i kortlån, hvad enten det er det. Man kan også ligge i flexkort, man kan ligge i Kyber 6, og man kan ligge i Cita og andre. Og vores anbefaling, den ligger her, og det vil sige, at vi anbefaler også, at man tager lån uden afdrag. Husk, de her, de kan aldrig betale sig. Det er enten 30-årig lån eller kortlån. Så det er, men i øjeblikket er vores anbefaling her.